Jamen, jeg købte robotten her fra en tidligere bilfabrik. Det helt fascinerende ved sådan en robotarm, det er jo, at den har en stor variation for muligheder. Hvis du skifter værktøjet på den, jamen, så kan du gå fra 3D-printe til senere samme dag og fræse ud i træ, eller som projektet her, simpelthen præge ud i metal. Jeg hedder Jakob Hilmer og har startet min egen lille specialtegnestue, Jakob Hilmer Architecture, som specialiserer sig inden for produktionsteknologi og hvordan man ligesom kan anvende det og innovere med det i arkitektur- og byggebranchen. MADE-projektet her har jo undersøgt, hvad kan man gøre med produktionsteknologi og facadepaneler. Du kan gå ind og arbejde med, hvordan materialet patinerer, eller hvordan lyset brydes i materialet. Du kan også gå ind og arbejde med det mere i forhold til udtryk af de facader, som man kan designe, altså hvor man kan gå ind og tage linjer fra konteksten og arbejde ind i facaden. Rent håndgribeligt så har målet været at få lavet en demonstrationsvæg også, hvor man ligesom kan se de her panelers potentiale. Og designet var ligesom inspireret af naturen og i særdeleshed bark på træer. Og ligesom få det organiske arbejde ind i et ellers meget koldt og sterilt materiale. For ligesom at få billedet af en birkestamme lavet om til noget digitalt, så har der så været inde og ved computergenereret geometri ligesom blevet skabt en overflade, som ligesom er bearbejdet efter det her birketræs billede. Og det er så i sidste ende blevet til den geometri, som robotten så faktisk går ind og bearbejder. Og robotten går så ind og arbejder kontur for kontur den overordnede form ud. Og når den er trykket ud, så er de her vulkende buler ligesom de prikken over i'et for at få det til at fremstå som sådan en organisk form. Det, jeg har været med i et demonstrationsprojekt, MADE, har jo muliggjort, at jeg kunne arbejde sammen med Teknologisk Institut om præcisionssikring. Så Teknologisk Institut har 3D-scannet testelementer, og det har så skabt en model, som kan sammenholdes med den originale geometri, som jeg arbejder med. Og det har så gjort, at man faktisk får eftervist, om det produkt, man står med her, rent faktisk kan tages videre til måske industriel fabrikation.